Hvem har været på Grøntorvet? Det er Vuk. Vuk. Ja. Har Vuk været på Grøntorvet? Mm. Hvorfor? Han har lige fået kørekort, så han skal øve sig. Er der noget galt? Er de dårlige, eller hvad? Er de dårlige, eller hvad? Hvad er det? Ja, radis. Radiser, de skal være røde. Har I ikke radiser i Indien? Det vil jeg skide på. Prøv at høre. Du skal ikke komme her og købe muggen frugt. Fatter du det? Undskyld. Du skal ikke sige undskyld, hvis du ikke kan udtale det. Ved du, hvad du er, Puk? Du er en halenære.